Det bornholmske band Avalon havde sin storhedstid i 80'erne. I aften er bandets medlemmer samlet igen, og det er efter 25 års pause. Nakkehåret var langt og shortsene korte. Vi havde jo en naturlig charme og selvtillid og lækkert hår. I dag er nakkehåret væk, men gejsten er der stadig. Vi har været skarpe, altså jeg tror sgu, det bliver rigtig sjovt at fyre den af derinde. Jeg hedder Michael Avalon, og jeg spiller guitar. De 5 unge bornholmere dannede i midten af 1980'erne bandet Avalon, og de blev hurtigt berømte på øen. Altså efter bornholmske forhold, så var vi nok store, men vi kom jo aldrig rigtig. Kom ikke fra øen, kan man sige som sådan. Altså vi opnåede vel at være efterspurgt på øen. Jeg vil sige, vi har aldrig rigtig spillet for pengenes skyld, synes jeg ikke. Vi spillede, fordi det var rigtig, rigtig sjov. Og så fik man en lille bitte lommeskilling ved siden af, og nogen, når de gik fra stedet, så skyldte de stadigvæk penge i baren, og nogen havde en lille smule til over sig, ikke? Nu er vi ikke nævnt navne, men nej. Efter 5 år på toppen var Avalon-æraen slut. Ja, men Michael rejste jo over, ja. Og det gjorde Timmy også. De forlod simpelthen øen, rent af uddannelsesmæssige årsager og arbejdsmæssige årsager. Efter 25 år, hvor bandets medlemmer var spredt for alle vinde, opstod ideen om en genforeningskoncert. Og så stod vi og snakkede over en øl eller 2 eller 3, og så skulle vi skulle mødes, og så skulle vi spille på Rasperkus. Og så sagde Jimmy, det var slet ikke stort nok. Vi spiller musikhuset, og så kørte det derfra. Billetsalget er gået over alle forventninger. Over 300 billetter er blevet revet væk, og gamle fans er strømmet til fra hele landet. Dem, som nu har forladt øen, siger, nu tager vi altså turen til Bornholm, fordi det kan blive rigtig sjovt det der, og jeg tror alle er indstillet på, at den aften, den skal gå over i bogen som værende så hyggelig og så fantastisk. Og hvad kan fansene så forvente sig af Avalon i fremtiden? Altså egentlig ikke noget, tror jeg ikke. Det er en enaftens forestilling det her, og vi har ikke snakket om, at det hverken skulle være noget årligt tilbagevendende, eller om 5 år igen. One night stand. One night stand, lige præcis. Og det er det ikke, og hvis der engang skulle ske noget andet, så skal det være, fordi ånden kommer over os igen, men der er bestemt ikke aftalt noget. Overskuddet fra aftenens koncert i Musikhuset går til foreningen Natteravnene.